Det er meget flot. Hvordan showet ser det mærkeligt ud. Jeg tror, det er julemand, der kommer. Ja, det vil jeg også sige. For godt at være glædelig jul og et godt nytår til alle sammen. Jeg tror, jeg skal gå tilbage på min plads nu. Hvorfor? Ellers så løber min far væk. Hvorfor? Du kan spørge, om du må gå med så. Nej. Okay. Det er lige der. Det er måske lidt mere bæredygtigt. Det er tæt på den der brandbil. Kom. Den går snart ud. Den går om noget tid. Kan du sige noget til ja. Og vent dog lige på mig. Ja, altså. Man kan have din strawberry. Jeg har ikke nogen, det sagde. Jeg tror, jeg har hejset op. Jeg skal ikke kigge på juletræet. Hold nu! Nej, se ham op. Hvad er det mig? Julemanden kom op i træet. Så nu tager vi den der, putter ned i lampen. Som i nu. Så skal vi lige starte med det her. Inspireret.